Jeg har aldrig prøvet det her før. Men en gang skal jeg være den første. Altså, jeg ved jo faktisk ikke, om isen den er 30 cm tyk. Eller 3 meter tyk, så det kan godt være, at det her bord slet ikke langt nok. Men jeg kommer der nedad. Lige rykket 100 meter længere ud på vandet for at se, om der ikke var lidt mere dybde her. Og så har jeg fået en hjælper. Det er en tysker her. Han hedder Marius. Han er ung og frisk. 22 år gammel og sådan noget. Studerer fra Hamborg. Og han kan heller ikke fange noget. Han hjælper ikke noget. Vi prøver videre. Ja, så kom vi til Jokkmokk. Jokkmokk Marked, som var egentlig lidt det, vi har kørt efter, tænker jeg. Og der er så ikke noget på grund af corona, så vi kørte herud på en resteplads, som ligger ude lige præcis på Polarcirklen, ja. Så hvis man går ned i den ende af restpladsen, så er der midnatssol, og deroppe så er der... Men i stedet for skal vi finde på noget andet at lave, så vi har jo købt sådan noget, der hedder svensk, der hedder tunbrød. Noget lettere blødt kikseknækbrød-agtigt noget. Vi skal have noget at putte på det. Der har vi taget to klassikere. Der er Kalles kaviar, Kalles guldkaviar, som er torskoven på tube. Og så er der Kallaks surstrømning. Og vi kan ikke rigtig blive enige om, hvad det er, vi skal prøve af det. Så jeg har taget sådan en mønt her med. Det er til de unge mennesker, der kigger med, så er det, at inden man begynder at bruge bitcoin, der brugte man sådan her til at betale med. Og det her, det er jo en svensk 1-krone. Man kan se på farven af den, det faktisk ligner en gammeldansk 25 øre. Og det svarer også cirka til værdien af den. Der er to sider af den. Den ene hedder krone, den anden hedder plat. Og hvis det bliver plat, så bliver det den ene, hvis det bliver krone, så bliver det den anden. Sådan prøver vi det en gang her. Ja. Det bliver plat. Jeg kan ikke huske, hvorfor en der var. Så det her, det bliver krone, det er surstrømning, og plat bliver kaldes. Plat. Kalle, krone, surstrømning. Tager vi den her. Det var krone. Bedste tre. Bedste tre, ja. Det er rigtigt. Tager vi bedste fem. Bedste fem. Hvis jeg brugte mobile pay, så er det ikke sket det her. Det bliver surstrømning. Vi skal have surstrømning i morgen. Fortsæt selvfølgelig.